dem, der har stiftet Shamway-Samot, de mener altså, at fremtiden ligger i kvindernes hænder. For det er dem, der er flittige og ansvarlige og arbejder. Og derfor så er alle lederne på Shamway-Samot kvinder. Og Shamway-Damot, det betyder jo på bengali vejen for den, der altid vil sejre. Og det er sådan det synes jeg er grundlæggende i den her livsfilosofi, som Prabhuji har startet. Det er, at man skal opbygge en tro på sig selv og tro på, at man kan stå på egne ben. Shamway-Damot er en spirituel hjælpeorganisation, som ligger i Indien. Den ligger ca. 250 km fra Kolkata i en lille landsby i Bankura, som er et af de fattigste områder i Indien. Og det er et sted, hvor særligt kvinder og børn har rigtig dårlige vilkår. Og Shamway-Damot er en hjælpeorganisation, som prøver at afhjælpe det på forskellige måder. Og Friends of Shamway-Damot er blevet stiftet af 4 medlemmer, som har været nede og boet i kortere og længere periode på Shamway-Damot, og set, at det er en organisation, der virker og tænker projekterne ud i detaljen. Det er noget, vi tror på, og som vi virkelig føler gør en forskel. Et af vores første projekter har været at bygge en landsbyskole for tidligere kasteløse og for sandtaler, som ligger i Dangarpata. Og noget af det, vi sørger for nu, det er at sikre driften af den her skole i fremtiden. Tidligere på året indsendte vi en ansøgning til partnerskabsbevillingen, som er et led i Danitas måde at få små foreninger til at engagere sig i udviklingsarbejde af den ene eller den anden art. At vi har det fantastiske forhold til Shamway-Damot, det her fantastiske venskabsforhold, hvor der foregår en stor udveksling mellem os og dem. Og det vil vi jo gerne emfasere og fokusere meget mere på. Så vi har sendt en ansøgning afsted for, at vi skal skaffe nogle penge til at udvikle skolen og skolens drift. Man kan lære at dyrke svampe eller lære at opdrætte fisk, forskellige ting, og hvordan man driver en virksomhed. Altså jeg har været inde og se en lektion, og det er jo ligesom at komme på iværksætterkursus i Københavns Kommune. Så en markedsføring og salg og økonomistyringsprojekter og den slags ting. Så de driver mange forskellige små områder. Men det, der har været det vigtigste for os, og som vi synes er helt unikt, det er den fokusering, der har været på uddannelse. På pigers uddannelse og på fattige børns uddannelse. Det har været meget, meget spændende for os at se den pigeskole, som stedet dyrker, som har 450 elever, hvoraf de 300 bor der på hostel. Det vil sige, at man kan komme og blive undervist fra børnehaveklassen op til gymnasieniveau, uanset om man er rig eller fattig. Og den undervisning foregår på engelsk, så alle pigerne bliver undervist på engelsk, og når de er færdige med at gå der, så kan de komme videre på universitetet. Det er et fantastisk tilbud til sådan en fattig stat, at man faktisk kan tilbyde piger en god grunduddannelse, som kan give dem mulighed for at komme videre på universitetet. Så det har været en af deres fokusområder, deres store flagskib, det er den her skole. Det er skolen,
Ja. Hele foreningen startede med at have noget, der hedder School Under the Trees, hvor de her ashramitter, som er nogle mænd, der kom for og ligesom at vie deres liv til den her sag, og vie deres liv til at arbejde for at forbedre vilkårene for mennesker i de her områder. Det havde School Under the Trees, som var sådan lidt mindre, jeg vil ikke sige organiseret, men for de børn, som ikke har tid til hver eneste dag at gå i skole og tage så mange timer ud hver dag, som skal hjælpe til derhjemme og skal arbejde i marken og sådan noget. Og så kan de komme til School Under the Trees, som var meget idyllisk, under nogle store træer, og så sidder de her ashramitter og fortæller børnene mange forskellige fag, matematik og bengali og litteratur. Friends of Shamay Damot er primært en indsamling, og så er det en oplysningsforening i Danmark. Vi vil rigtig gerne have, at der er rigtig mange, der kommer til at kende til den her forening, fordi vi synes, at det, de gør, er unikt, og fordi at vi kender dem personligt og ved, at hver eneste krone, der går til hertil, bliver brugt til et godt formål. Det er nogle mennesker, der bor der har viet deres liv til det, som sover på stengulv med en lille madras, de ruller ud hver dag. Vi har alle stifterne af foreningen, og dem, der sidder i bestyrelsen, har altså været og besøge det her ashram i kortere og længere perioder. Der er også efterhånden mange af vores medlemmer, der har, fordi vi også sender nogen ud. Og derfor vil vi gerne oplyse om det her, og derfor vil vi gerne sende nogen afsted. Det har vi også gjort. Jeg tror, vi har sendt 7 eller 8 afsted på nuværende tidspunkt, som har været der fra en måned til et halvt år, og hjulpet til med de forskellige aktiviteter, der er der. Undervist på skolen, eller været med ude med landbrugsseminaret, eller været med ude på hospitalet og lavet sådan en workshop og små teaterstykker om forskellige sygdomme for at oplyse om det. Ja, man kan sige, at vores arrangementer bygger jo på, at der også kan opstå sådan en fællesskabsfølelse blandt medlemmerne. At både de medlemmer, som har været derude, de medlemmer, som ikke har været der, og som bare støtter ideen om det, ligesom skal dels kende hinanden, og også få en fornemmelse af, hvad sker der derude. Så det er selvfølgelig et mål for vores aktiviteter at samle penge ind og sende dem ud, men det er et lige så stort mål at skabe en følelse blandt medlemmerne om, at jamen, vi hører sammen her i Danmark, vi hører sammen med dem, og vi kan skaffe nogle flere medlemmer. Og vi synes, at den her nærhed i det, som vi også forsøger at opretholde ved, at vi i vores arrangementer altid har nogen dernede fra med, dem der leder det, mothers, som det hedder, vi har dem med på Skype, eller vi har dem med på telefonen. Det er for, at det ligesom skal minde os om, hvorfor vi gør det her. Altså det er ikke bare nogle ord og en fortælling om noget, altså det er nogle virkelige mennesker, som har brug for det og som bruger det. Jeg har været også i forskellige projekter på den her måde, og også boet der i 6 måneder og lavet feltarbejde til mit speciale projekt. Og det, jeg synes er meget unikt, det er, at når man starter et nyt projekt, så er det ikke noget med, at man bygger en skole, og så sætter et skilt op og siger, nu har vi fået lavet den her, og så har man en stor indvielsesceremoni, og så lader man det ligesom være efter det. Det synes jeg desværre, man ser mange steder. Det er der jo også gode intentioner bag. Men det, jeg synes, der er meget kendetegnende og unikt for Shamay Damot, det er, at de tænker alle deres projekter ud, og også flere år frem i tiden. Og derfor, som Mia siger, vil vi også meget gerne sende nogle flere frivillige ud. Vi vil gerne hjælpe folk, der har lyst til at rejse til Indien og bo i en ashram, eller se, hvordan det foregår ude på landet, til at komme afsted. Det er altså ikke så svært at købe en flyvebillet og en togbillet, og så komme ud og prøve at bo der. Det er ikke uoverkommeligt vanskeligt. Og vores samarbejdspartnere i Indien siger jo også, at de vil rigtig, rigtig gerne have besøg. Altså, de vil meget gerne have, der endnu flere, der kommer ud og ser, hvad der foregår. De byder gæster meget velkomne. Frivillige formidling, og det koster jo ikke noget. Det gør vi helt gratis. Det gør vi nemlig helt gratis. Jeg synes, der er jo mange, der gerne vil have sted at arbejde, også særligt lærerstuderende, som gerne vil afprøve deres færdigheder ind. Og mange steder er det jo dyrt at få lov at komme afsted. Det synes vi egentlig er ærgerligt, når man har lysten og modet på det. Men måske er et ung menneske, der ikke har en stor formue i banken og er parat til at investere det for at komme afsted. Sådan at vi her i de rige lande tror, at vi ved, hvad folk har brug for. Men det har været meget vigtigt for os at spørge dem, hvad har I brug for?
Vi havde måske lyst til at bygge en fødeklinik eller noget helt andet, men de har sagt, den her skole, det er det vigtigste. Jamen, I skal ikke støtte noget andet end den skole. I skal blive ved med at sikre, at den skole kan vokse og udvikle sig og etablere sig. Så altså den der idé med, at man hele tiden skal støtte noget nyt og noget nyt, har de altså været meget opmærksom på at sige, at det er vigtigt, at de ting, vi starter op, også kan køre videre i fremtiden. Jeg har fået bygget en landsbyskole, der hedder Madang Budu, som er for dalitter, altså tidligere kasteløse, og som er for Santal. Og som ligger ude i det område, Dankarparter hedder det, som er sådan en... De har jo traditionelt boet uden for landsbyerne, og derfor også væk fra skolerne. Og derfor, selvom nu at den offentlige skoler er blevet åbnet for dalitter og for santaler, så er de svært ved at komme dertil, for det er simpelthen et transportproblem. Det er en af vores projekter har været at få bygget den her skole i mursten. Vi var derude, da jeg boede derude, var den skole ikke blevet bygget endnu. Den bestod sådan af nogle plastikpræsendinger og nogle tavler, som læreren kom svingende med bag på sin cykel hver eneste morgen, fordi der var ikke noget, der kunne låses af. Ja. Og så sad man der, når det var for varmt indenfor, så sad man i sådan nogle nærmest et lille skur, kan man vel godt kalde det, der var lavet af bananpalmer og så med de der plastikpræsendinger. Jeg var ude at se, hvordan undervisningen foregik, og det var jo fantastisk at se den iver de der børn, hvor ivrige de var for at lære, hvor man tænker, der er en kæmpe stor reserve her, som ikke bliver udnyttet, fordi de børn ikke kommer i skole. Og det, der så er unikt ved vores samarbejde med Shomai Damot i Indien, det er, at vi spurgte dem, hvad skal vi så gøre? Hvad er det, der skal til for, at vi kan at arbejde videre med den her skole? Og så sagde de, noget af det, der er vigtigt, det er, at den bliver bygget i mursten. Og det kunne godt være svært for os at forstå i starten, for vi tænkte, at det vigtigste må være, at skolen er der, at vi sørger for lønningerne. Men de sagde, at det er rigtig vigtigt, at det er en mursten, fordi mange af de her mennesker, de har aldrig været i en murstensbygning. Og det foreslog Shomai Damot så, at vi hyrede børnenes mødre, som har dannet en selvhjælpsgruppe i Dankarparter til at lave. Så vi betaler mødrene for at lave mad til deres egen børn. Så på den måde kommer de ligesom i gang med deres foretagende, og de har et endnu større incitament for at sende børnene afsted. Den er blevet sådan et lille rådhus næsten i Dankarparter. Den er blevet det sted, hvor Shomai Damot også en gang om ugen kommer og udleverer gratis medicin, og hvor der kommer en læge og undersøger alle, der har brug for det. Jeg har været meget imponeret over at komme sådan et sted hen, hvor alle religioner er lige. Da jeg kom til Shomai Damot første gang, der synes jeg, der var meget sådan med Mohammed-krisen og muslimer og kontra kristne, kontra hindruer osv. Og derude siger de helt åbent, at alle religioner er lige. Altså en hindu er lige så god som en muslim, som en kristen. Og der er ikke nogen missionering. Det er et meget spirituelt sted, altså man har bønneforsamlinger både om morgenen og om aftenen, og der er en guru, men det er meget sådan åbent, og åbent over for alle tanker. Der er ikke noget, der er forbudt at sige. Man kan diskutere sin tvivl om livets store spørgsmål åbent og ærligt med nonnerne, og det synes jeg er virkelig befriende og dejligt. Og der synes jeg, det er virkelig rart at være et sted, hvor åndelige spørgsmål er et okay emne at snakke om. Så det er i hvert fald meget vigtigt for mig. Og så synes jeg, at den der idé med at fokusere på kvinderne og kvindernes udviklingskraft, som man kører meget med på Shomai Damot, er meget vigtigt for mig. Og det er jo meget markant at komme til sådan et sted her. Vi fortalte, at det er i Vestbengalen, og det er i Bakuda. Det er et sted, hvor piger stadigvæk bliver giftet væk, når de er 13-14 år. Og så kommer der en guru og siger, du skal kunne stole på dig selv, du kan klare dig selv, jeg har den her tiltro til dig. Og det, at der er en skole for piger, der findes slet ikke noget, der findes ikke nogen andre alternativer. Og de har også skulle være rundt mothers og overtale familier til i starten, da de startede skolen op, den her store Shomai Damot Convent School, for at sende dem afsted og ligesom investere i pigerne, fordi man har været vant til, at man skulle gifte sine piger væk. I et land som Indien, hvor kastesystemet er så gennemtrængende på alle niveauer, selvom man har
det offentligt er blevet forbudt ved lov at have kasteløse, så er det jo stadigvæk, bor de stadigvæk uden for landsbyen og har svært ved at komme til forskellige ting. Og så laver man en skole, hvor en fra højkasten kan gå i samme klasse som en tidligere kasteløs eller en sandtal. Det skaber en masse problematikker, men det sætter også gang i en masse diskussioner og ændrer virkelig noget. Det kan være, når de så kommer hjem om eftermiddagen, at nogle bedsteforældre stadigvæk forbyder dem at lege med hinanden. Men når de er i skolen, og det er altså en rigtig stor del af deres liv, fra de starter i skolen, når de er 5-6 år, til de går ud, når de er 18 år, der lærer de, at de er lige. Yes, okay. Now, we can see them also here. You can see also us? Yes. Yes. So, my friends of Denmark, hello everybody from Shamaitamat. We are very glad to see all of you from a very close to us. We can see you, we can hear you, only think and we cannot touch you, but we are very close to your heart also. So first of all, my heartiest love and regards to all of you, because you have come in this place to hear about our activities, to share your willingness, your eagerness with us, with our activities. So we are really very glad to see all of you. And We will be with you. Physically we are not with you, but mentally we are all with you. We will be enjoying the games, the lottery, the music, the dance, the everything. Og programmet i dag, det kommer til at bestå af, at vi viser et klip fra dokumentarfilmen Brev til Indien, som handler om den indiske antropolog Prakash Riddhis møde med de sære og mærkelige danskere. Han blev inviteret af Aarhus Universitet til at lave feltarbejde i Vildsager af alle steder, en lille landsby. Og der synes den her film er rigtig god til sådan at afselfølgeliggøre nogle af selvfølgelighederne og få de her fremmede øjne på, hvorfor det egentlig er, at vi gør sådan, som vi gør. For at drøfte Danmarks projektet. Vi har lavet feltarbejde sammen på Nicobarerne. Han har ansvaret for min familie, mens jeg er væk. Vi har aftalt at holde tæt kontakt i de 4 måneder, jeg er i Danmark. Aarhus Universitet skriver, at de vil låne mig en cykel. Min kone er bekymret. Det er 20 år siden, jeg sidst har cyklet. Hun mener, at trafikken i Danmark er livsfarlig, og håber, jeg vil gå i stedet for. Jeg har kontaktet den danske ambassade i New Delhi. De har sendt mig en turistguide, et turistkort og et hæfte på 50 sider om Danmarks forhistorie. Jeg kan ikke skaffe antropologisk materiale om Danmark. Jeg glæder mig til at studere danskerne, men jeg frygter det også lidt. Vil de finde sig i at blive studeret af en forsker fra et fjernt land og en fremmed race? Kipling skriver et sted: øst er øst og vest er vest, og aldrig de to skal mødes.
Kære Sudarsen, det lykkedes mig at skaffe et værelse hos en familie, som bor 2 kilometer fra Hvilsager. Jeg har besluttet mig til at gå frem og tilbage. Jeg tør ikke cykle. Good morning. Good morning. Morning. Good morning. How are you? Fine, fine. Fine, yes. Yes. And nicely. Can you have coffee? I think I'll have my toast. Yes. Looks as if it's going to be a fine day today. I think so. I would like to know the weather forecast. What is it? Rain in the afternoon, so you had better use the morning well. Kære Sudarsen, et øjeblik var jeg bange for at blive berømt som ham, der havde studeret en tom landsby. Så mødte jeg præsten, som kom cyklende i den tomme landsbygade. Han forsikrede mig smilende, der bor mennesker i Hvilsager. Præsten ved meget om Hvilsager og dens historie. Det ser ud til, at han er landsbyens formand. Se for, jeg har lavet en indisk bus. En indisk bus? Prakash, he tells that he has made an Indian bust. Oh, how do you know this is an Indian bus? Prakash, han spørger, hvordan i alverden ved du, at det skulle være en indisk bus? Det er fordi, der står mennesker på taget. He says that that's because of all the people sitting up on the roof. Where did you see this bus? Prakash spørger, hvor har du set, at der er sådan nogle... Det har jeg set i fjernsynet. He has seen it in the telly. So, that's an Indian bus. Præsten har inviteret mig med til en traditionel bålfest i Hvilsager. Danskerne fejrer midsommer med et fælles bål. På toppen er anbragt en udstoppet dukke, som forestiller en heks. Den brænder de af, mens de synger en traditionel bålsang. Det er kun præsten, som vil snakke med mig. I Indien ville landsbybeboerne have stimlet sammen omkring en fremmed og have bestormet ham med spørgsmål. They were pointed out as witches. Then they burned them in Denmark. That they burned away from the town. So burning the witches started in 17th century. Min tolk, Jakob Krause, har nu sluttet sig til mig. Han studerer antropologi og bor i Aarhus. Vi vil gå rundt til hver eneste familie i landsbyen for at præsentere os. De har allerede læst om mig i den lokale avis. But nobody's there. Yes, I don't think anyone is there. Let's go. Det er meget tidskrævende at studere danskerne. Jakob og jeg sidder ofte på kirkegården, mens vi venter. Hvilsager er en meget gammel landsby. For 100 år siden byggede beboerne i fællesskab et forsamlingshus. Hvilsager havde dengang alle servicefunktioner. For 30 år siden blev skolen nedlagt, så lukkede kroen, bageren og købmanden. I think this is really a beautiful burial ground. Nowhere else I have seen in the world.
It's very typical for a Danish burial ground, I think. Mm-hmm. Well, in India, a burial place is a place where no one goes. In fact, people fear it. People fear it? You have to go there. Mm-hmm. Would she like to, suppose if he feels unhealthy and if she's not able to carry out, would she like to go to old people's house? Når du så engang ikke er i stand til at bo her alene, vil du så gerne på et plejehjem? Ja, hvis jeg ikke kan klare mig selv, så vil jeg godt på et plejehjem. Yes, if she's not able to manage her own. Selvom jeg var forberedt på familiemønstret i Vesten, forvirrer og bedrøver det mig at se gamle mennesker bo helt alene, uden børn og børnebørn omkring sig. Hvis nu en af dine sønner, eller din søn eller dine døtre, de tilbyder, at du kan bo hos dem, hvad vil du så sige til det? Ja, så tror jeg så ja tak. Yes, she was like that. She liked that. Accept it. Yeah. She would accept it. Yeah. That's really good. Han spørger, hvor gammel du er, Mine. Nu er jeg 79. Vi er vant til, at gamle mennesker er den vigtigste kilde i et lokalt samfund. Sådan er det ikke her. Gamle mennesker bor alene i deres huse. De er isoleret fra det omkringliggende samfund og ved ikke meget om, hvad der rører sig ude i landsbyen. Til gengæld har de tid til mig, og jeg er altid velkommen. Jeg står gerne op ved 8:30-9:10. Og så lukker op for radioen og hører om dagen ud. Så hører jeg venter til 9 pressen. Den hører gerne, så lover kaffe. Og tager et par rugbrødmælmer med rullepølser og spiser en tomat til. Og så... Ja, så er det jo i radioen, det er noget, der hedder en udsendelse, der hedder Vi ringer. De ringer, vi spiller. Det vigtigste for en antropolog er at skabe tillid. I alle kulturer er folk bange for, at vi skal afsløre deres hemmeligheder til naboen. Det er professor Prakash Reddy fra Indien. Ja. Han er professor i antropologi. I have come to Vilsad to live here and study your life, and I would like to talk to you for some time and know something about your family and the village. It took me nearly 2 months to visit each and every household in this village and to talk to them. Well, same amount of work I would have turned up in India within a week. Because in India, I say when you visit a house, they always welcome you, whether you know them or not, with open hands, since they know that I am a researcher having come to their village to study their village. Here also same thing could have happened, but it did not happen. The people knew that an Indian scholar is coming to their village, but yet, you see, I came to this village, started knocking on the doors of each and everyone, till I explained myself with each and everyone. They put a question mark on this face, and only after explaining all the things that said, oh, we knew you, that you are coming, you come inside. Well, I felt it's a kind of strange behavior. If they knew me, they should have immediately welcomed me. That is the attitude I have, which I have learned from my own society and from my own culture. Well, initial reactions are always perhaps misleading. Later on, after a month or so, I am really happy to say that, at least with some of the families, that I am very close and I can go into their house, I can walk into their house at any time and demand coffee or something else and talk to them. Shall we come in? Jeg har læst om dig i avisen, så du skal være velkommen til at komme ind. Thank you. You're welcome. Well, when Gandhi was alive, every politician talked about a revival of villages and a revival of handicrafts and small-scale industries in India. But the moment Gandhi died, that we are following you, Western countries, Western capitalism. Gandhi is almost forgotten.